Hej, mit navn er Jan Armekilde, og velkommen til Den Sande Hofte del 6, som vil omhandle, hvordan den sande forståelse af hoftefunktionen kan løse gåden, som lægevidenskaben har søgt svar på i århundrede, og som de kalder primær slidgigt eller artrose i hofteleddet. Som jo er slidskader, der lige pludselig begynder at opstå på brusken i hofteleddet i en ellers sund hofte, hvor man ikke kan finde nogen ledsygdomme eller nogen skader på de vægtbærende og støddæmpende dele i hoften, som forårsager slidskaderne. Og afslutningsvis vil videoen også vise, hvilken retning hofteforskningen bør tage i fremtiden, for blandt andet at kunne løse dette velkendte problem, som forringer millioner af menneskers livskvalitet verden over, og som økonomisk koster samfundet store summer årligt. For den fulde forståelse af denne video, så se venligst videoen Den menneskelige hoftes fulde vægtbærende og støddæmpende hoftefunktion. . 20% af alle de mennesker, der udvikler slidgigt, skråstreg artrose eller i almindelig tale slidskader i hofteleddet, udvikler det, som lægevidenskaben kalder sekundære slidskader, fordi det er slidskader, som opstår som følge af en lang række synlige skader i hoften, eller som følge af nogle velkendte sygdomme. Og den resterende del, ca. 80%, som jo er hovedparten af alle de mennesker, der udvikler slidskader i hofteleddet, og som er den del, som lægevidenskaben indtil i dag endnu ikke har kunnet fastslå årsagen til, og som de kalder primær slidgigt, skråstreg artrose, fordi det jo for dem er slidskader, der begynder at opstå i hofteleddet, tilsyneladende helt uden grund. Som vi har set i de tidligere videoer, så har lægevidenskaben slet ikke forstået den sande hoftefunktion endnu. Hvilket blandt andet skyldes, som det står oplyst på Wikipedia, at det er velkendt, at lægevidenskaben har en ringe forståelse for vigtige dele i ledkapslen og deres funktion, og at de ignorerer tidligere forskningsresultater udført af Goodfellow og Bulow samt Greenwald og Haynes, som sammen med viden om girdlestones operation, at mennesker kan gå, selvom lårbenskuglen er blevet fjernet fra hofteskålen, alle klart fortæller os, at hoften er en vægtbærende støddæmper. Hvis samlet vægtbærende evner og kraft bærer overkroppens vægt ned igennem hoften og benet, og som jo er den opstramning, man føler i lår og hofte, når man ligger vægt på ben og hofte. Og som vi så i Den sande hofte del 5, så betyder denne alvorlige misforståelse af hoftefunktionen fra lægevidenskabens side, at lægerne slet ikke kan sætte sig ind i deres patienters skadesbillede, hvilket vi så havde alvorlige og pinefulde konsekvenser for hoftepatienter med skader på de vægtbærende og støddæmpende dele i hoften. Men som denne video vil vise, så er denne misforståelse langt mere vidtrækkende konsekvenser, end vi så i Den sande hofte del 5. Men at det også er grunden til, at den moderne lægevidenskab slet ikke har kunne løse gåden om, hvorfor mennesker udvikler primære slidskader eller artrose på brusken i hofteleddet, hvilket er den mest hyppige form for slidskader i hofteleddet. Og at misforståelsen i sidste ende også er skyld i, at hoftepatienter tvinges til at leve med, at deres kroppe og helbred forgiftes af metal- og plastikpartikler, som afslibes fra deres kunstige hofteledsproteser. I Den sande hofte del 4 så vi, hvordan det var slyngeligamentet i ledkapslen. Der er vedhæftet i den ene ende nede bag hofteskålen, og så ligger det svøbt hen over lårbenshalsen, og er vedhæftet i den anden ende foran nederst på lårbenshalsen. Som er rigtig vigtig for ledkapslens vægtbærende og støddæmpende egenskaber, da
da det ved at bremse lårbensknoglens opadgående bevægelse opfanger en stor del af vægten, der bliver lagt på benet. Som den leder ud i ledkapslens andre meget stærke ligamenter, som tilsammen virker som en helhed, der leder vægten videre ind på bækkenet. Som gør ledkapslen til en meget stærk vægtbærende støddæmper, der meget effektivt for at beskytte busken i hofteleddet, leder en stor del af den vægt og kraft, der går igennem hoften uden om kugle og skål. Og ved at kigge på, hvor meget ledkapslens ligamenter igennem evolutionen har udviklet sig til at kunne bære, hvor de stærkeste af dem kan bære over 350 kilo, hvilket er meget passende for ledkapslen, som jo er hovedstøddæmperen i hoften. Da vi her på denne amerikanske sundhedshjemmeside kan læse om hoftens anatomi og funktion, at den vægt og kraft, der går igennem hoften alene ved almindelig gang, kan være op til 5 gange kroppens egen vægt. Og vi her på en anden side yderligere kan læse, at ved maksimal fysisk belastning, som ved løb og ved at hoppe, så kan belastningen komme helt op på 8 gange kroppens egen vægt. Som vi med et eksempel på en mand og kvindes gennemsnitsvægt på 70 kilo hurtigt kan udregne til at være enorme kræfter, som jo svarer til den vægt og kraft, der går igennem en stillestående stor bils ene hjørnes støddæmperfjeder. Så kan vi få en klar fornemmelse for, hvor stærk hoftens støddæmper må have udviklet sig til at være, og hvor meget vægt og kraft den skal bære. Men da kugle og skål jo uden tvivl også på et tidspunkt begynder at deltage i vægtbæringen, og bære en del af denne vægt, da den fungerer som stopklods i ledet under maksimal fysisk aktivitet, og at den bløde og vandindholdte ledbrusk i hvert fald nok kortvarig kan holde til at kunne bære en lille del af denne vægt, de 60 kilo. Så kan vi se, at hoftens støddæmper samlede vægtbærende deles kraft, ligament, sener og muskelstrukturen i ben og hofte, må kunne bære en vægt helt op til 500 kilo, og altså 0,5 ton. Hvilket jo meget interessant og forholdsmæssigt er meget passende med, at hovedstøddæmperen, ledkapslen, er den stærkeste ligament igennem evolutionen, har udviklet sig til at have en trækstyrke og bæreevne på over 350 kilo. Hvilket betyder, at hvis ledkapslens reelle vægtbærende evneskraft er nogenlunde proportional med, hvad den stærkeste ligament har udviklet sig til at kunne bære, så kan vi nemt udregne, at ledkapslen i så fald bærer 70% af hoftens fulde støddæmpers vægtbærende evneskraft på 500 kilo. Og da vi jo ved fra Greenwall og Haynes forsøg, at de målte ledlæben til at kunne bære en vægt på 25% kropsvægt i stillstand, hvilket i vores eksempel med en person, der vejer 70 kilo, er 17,5 kilo. Og 17,5 kilo ud af støddæmperens fulde vægtbærende evneskraft på 500 kilo er lige med 3,5%. Hvilket resulterer i, at vi ud fra Greenwall og Haynes forskningsrapport kan udregne, at ledlæben oprundet bærer ca. 4% af hoftens fulde støddæmpers vægtbærende evnes kraft. Hvilket også resulterer i, at vi kan estimere, at hoftens to første vægtbærende trin
ved omkring lårbensknoglen og fidder-trampolinmusklen deles om at bære de resterende 26%, så de hver især bærer 13% af hoftens støddæmpers samlede vægtbærende evnes kraft. Og når man tænker over det, så er det heller ikke overraskende, at hoftens støddæmper er så utrolig stærk, da den som bekendt kan udsættes for enorme vedvarende kraftudfoldelser. Som for eksempel, da denne kvinde gennemførte et maratonløb om dagen i et helt år, uden at hendes hofter tog skade eller blev nedslidt af det, men snarere blev styrket af denne utrolige præstation. Men at tro, som lægevidenskaben jo gør, at alt den 8 gange kropsvægt, vægt og kraft, der går igennem en hofte ved fysisk aktivitet, igennem et helt liv, skulle blive båret og tæmmet alene igennem ledbrusken på kugler og skål. Som beskrives som værende ca. 6 mm tykt og en gummiagtig substans, der er blød og eftergiven på grund af det store vandindhold. Og kun med ledlæben som den eneste støddæmpning. Som vi her på dette billede af en fritlagt hofteskål kan se sidder vedhæftet rundt langs hofteskålskanten, og som er meget lille. Og som alt i alt vil betyde, at alene det vi ser på dette billede, det begrænsede areal af og noget skrøbeligt udseende ledbrusk, til sammen med ledlæben, alene skulle kunne tæmme og holde til de føromtalte enorme kræfter, der går igennem hoften, igennem et helt liv. Kræfter, der som bekendt kan nedslibe hofteledsproteser, lavet af kromkoboltstål, og som i heldigste fald kun kan holde 10-15 år, før de skal udskiftes. Må betragtes som værende en alvorlig mangel på overblik og dybdeforståelse fra lægevidenskabens side. Som vi også samtidig skal huske på er en selvmodsigelse, fordi ledlæben, som lægevidenskaben jo selv allerede har identificeret som en støddæmper i hofteleddet, jo netop fungerer ved vægtbæring, som alle af denne type mekaniske eller biomekaniske støddæmpere jo gør. Og som Greenwald og Haynes endda har målt præcis, hvor meget kan bære, så ergo kan alt vægt igennem hoften i hvert fald ikke blive båret igennem kugle og skåls ledbrusk alene. Men denne selvmodsigelse er jo ikke blevet opdaget, fordi at læger jo ikke har en teknisk uddannelse, som gør dem i stand til at kunne forstå dette tekniske aspekt, så de kunne drage denne vigtige konklusion og for længst forkastet denne forkerte forståelse af hoftefunktionen. Og det er altså denne alvorlige fejlopfattelse af hoftefunktionen, som blandt andet er skyld i, at lægevidenskaben ikke kan finde årsagen til, hvorfor mennesker udvikler det, de kalder primær slidgigt eller artrose, altså slidskader på brusken i hofteleddet. Som er slidskader, der lige pludselig begynder at opstå på brusken i hofteleddet, tilsyneladende helt uden grund. I en eller synlig sund og rask hofte, hvor man ikke kan finde nogen hofteskader på bløddelene i hoften. Eller nogen ledsygdomme, der kan forklare slidskaderne. Og som vi for eksempel kan læse her på denne hjemmeside, at selvom der igennem tiden har været mange teorier og forskellige forsøg på at løse gåden og finde årsagen til primære slidskader. Som for eksempel, at det kunne skyldes mikroskopiske revner i ledbrusken eller i den underliggende knogle, så man ikke kunne finde nogen beviser for nogle af disse teorier. Fordi som der står nævnt i det velrenommerede britiske lægetidsskrift The Lancet, så er forsøgene på at fastslå den nøjagtige årsag plaget af modstridende vidnesbyrd.
altså studier af primære slidskader og fakta om hoften, som synes at pege i hver sin retning, og som man nemt kunne forestille sig i deres optik med deres forståelse af hoftefunktionen, blandt andet kunne være, hvordan kan den bløde vandindholdt i ledbrusk holde til de enorme kræfter, der går igennem hoften, i mennesker, der er meget aktive igennem hele livet. Når ledbrusken i andre mennesker så lige pludselig begynder at nedslibes uden nogen synlig årsag, som for eksempel i en ellers sund og rask lastvognschauffør, der sidder nede det meste af dagen og som har et let arbejde. Men man kan også læse på siden, at lægevidenskaben dog har observeret, at blandt andet mennesker med en svag ben- og hoftemuskulatur og mennesker, som er overvægtige, har en større risiko for at få og for at forværre primære slidskader i hofteleddet. Og at forskere er enige om, at de forandringer, man ser i hoften hos patienter med primære slidskader, her i patientens venstre side, blandt andet den underliggende knogle, der begynder at vokse og nogle gange deformeres, sammen med den forøgede ledvæske, der kan skabe hævelser i bløddelene i hoften. At det er patientens organismes forsøg på at reparere skaderne i hoften. Så hvad er det for en usynlig kraft, der er ukendt for lægevidenskaben, som er skyld i primære slidskader, og som får slidskadede patienters organisme til at reagere i forsvar for at komme det skadede led til undsætning? Den opmærksomme seer har nok lagt mærke til, at jeg i den sande hoftedel 4 på diagrammerne for hoftens forværring også har skrevet svag og meget svag og inaktiv støddæmper. Og det er fordi, at det er først, når man helt har forstået og accepteret, hvor vigtig den vægtbærende støddæmpers funktion er i hoften, og hvor meget vægtens vægtbærende dele bærer, at man virkelig forstår mit budskab i den sande hoftedel 3, at der er et alvorligt problem med, at støddæmperen kan svækkes i mennesker, der f.eks. har et arbejde, hvor de er tvunget til at sidde ned for lang tid dagligt med stræk på de vægtbærende sener og ligamenter i deres hofter. Fordi ser vi på bækkenets og ledkapslens bagside, så kan vi se, at det meget vigtige slyngeligament, som er rigtig vigtigt for ledkapslens vægtbærende egenskab, at det sidder rigtig uheldigt placeret og næsten ubeskyttet hen nederst og på siden af bækkenet, og som betyder, at når man sidder ned og lårbensknoglen drejes frem og opad, så der åbnes op, så ledkapslens bagside bliver blottet ned mod sædet, og ledkapslens bagerste ligament, slyngeligamentet, bøjes og udstrækkes, samtidig med at man sidder med vægten af hele sin overkrop ned på de udstrukkede ligamentfiber og ned imod sædet, som man sidder på. Og har man et arbejde, hvor man er tvunget til at sidde ned mange timer i døgnet med tryk og stræk på sine hofteligamenter, skråstreg støddæmper, så risikerer man, at ligamentfiberne i slyngeligamentet på ledkapslens bagside strækkes og derved forlænges. Og da den vigtige fjeder- og trampolinmuskel, som jo også er en af støddæmperens vægtbærende dele, som er vedhæftet oppe bag lårbensknoglens bagside, så risikerer man også, at den udstrækkes og forlænges. På samme måde som en kampsportudøver eller en balletdanser udstrækker deres sener, så de kan gå i split eller spagat. Men i modsætning til kampsportudøveren og balletdanseren, hvor strækning af senerne på lårets inderside, bagside og forside kun har lidt eller ingen konsekvenser for støddæmperens funktion i deres hofter, som også tilsvarende modvirkes og styrkes på grund af deres høje aktivitetsniveau. Så har et lavt aktivitetsniveau og strækning af støddæmperens vægtbærende dele en langt mere alvorlig konsekvens, som vi kan se i det følgende.
Når ligamentfiberne i slyngeligamentet strækkes og forlænges, som jo er en vigtig del for ledkapslens vægtbæring, så betyder det nu, at ledkapslen nu bærer vægten dybere op i hoften, så kugler og skål nærmer sig hinanden og fjederrummet formindskes. Og her er en opstilling, som også viser dette. Og opstillingen er den samme som i den sande hoftedel 4 om slyngeligamentet, som her er repræsenteret af den blå elastik. Og her kan vi se, at hvis slyngeligamentet strækkes og forlænges, så betyder det nu, at vægtbæringen foregår dybere op i hoften, og kuglen nærmer sig skålen, og fjederrummet formindskes. Og når støddæmperens vægtbærende evne svækkes yderligere på grund af sene og muskelfiberne i fjeder- og trampolinmusklen, også udstrækkes og forlænges, som set her, hvilket betyder, at fjederrummet formindskes yderligere. Og igen, på denne opstilling, som også er taget fra den sande hoftedel 4, om fjeder- og trampolinmusklen, som her er repræsenteret af den orange elastik. Og her kan vi se, at når fjeder- og trampolinmusklen strækkes og forlænges, så foregår vægtbæringen nu dybere op i hoften. Kuglen nærmer sig skålen, og fjederrummet formindskes yderligere. Så når forstrækningen sker i både fjeder- og trampolinmusklen og for slyngeligamentet, skråstreg ledkapslen, som vi udregnede tidligere, tilsammen udgør over 80% af den vægtbærende kraft i hoftens støddæmper, så resulterer det simpelthen i en kædereaktion, som gør, at de resterende dele også bliver forstrukket, så hele støddæmperen nu bliver svag og begynder at hænge. Fordi støddæmperens ellers normale store vægtbærende evne nu er blevet svækket. Så kugler og skål langt nemmere kan komme i kontakt med hinanden. Og vægtbæring derfor falder over på kugler og skål, som fører til et begyndende slid på brusken i hofteleddet. Og alt dette uden, at man kan se nogen skade eller finde nogen ledsygdomme, der sekundært kan være skyld i slidskaderne, eller mærke nogen forandringer på støddæmperens dele, men kun at slid på brusken begynder at opstå i hofteleddet tilsyneladende helt uden grund. Og så kan vi vende tilbage til at stille spørgsmålet igen. Hvilken usynlig kraft er det så, som lægevidenskaben ikke kan se, som er skyld i primære slidskader i hofteleddet? Det er rigtigt. Det er selvfølgelig de ændrede vægt-kraftforhold i hoften. At vægtbæringen falder fra støddæmperen og over på kugler og skål, så ledbrusken nedslides, hvilket fører til følgeskader på den underliggende knogle og bløddelene i hoften. Og det er disse skader, som patientens forsvarsorganisme reagerer på, og som den forsøger at reparere. Og det er nemt at forstå, at hvis primære slidskadede patienter, samtidig med at de har en svag støddæmper, så også er overvægtige, så balancen imellem støddæmperens i forvejen svækket vægtbærende evne og den vægt, der bliver båret oven på hoften, forskydes yderligere. Hvor vi skal huske på, at et hvert kilo, der tages på oven på hoften, mangedobles ved fysisk aktivitet. At det hurtigt vil forværre og fremskynde nedslibningen af brusken og følgeskaderne i hoften. At primære slidskader i hofteleddet netop kan opstå på denne måde, som vi har set her, er meget muligt.
Tænk bare på, hvor mange timer i døgnet en langturschauffør sidder på sin bagdel med stræk på sin vægtbærende dele, i forhold til den forholdsvis kortere tid, det tager en kampsportudøver eller en balletdanser i en periode med udstrækningsøvelser, måske et par timer dagligt, at kunne udstrække sine sener, så de kan gå i split eller spagat. Og der er kun sidestillingen og vinklen på lårbensknoglen til forskel imellem langturschaufføren, kampsportudøveren og balletdanseren, som bestemmer hvor og hvilken sener i ben eller hofte, der udstrækkes. Og at støddæmperens deles vægtbærende evne kan svækkes, finder vi allerede bevis for i Greenwald og Haynes forskningsrapport, hvor i vi kan læse, at både de og Goodfellow og Bullough alle registrerede svækkelser af ledlæbens vægtbærende evne hos nogle af de ældre forsøgspersoner. Så vægtbæringen faldt mere over på kugler og skåls ledbrusk, så trykket på ledbrusken stiger, og når trykket bliver for stort, så er det, der begynder at opstå slidskader på brusken i hofteleddet. Hvilket kan forklare de fleste af den store gruppe mennesker med primære slidskader i hofteleddet, her beskrevet på netpatient.dk. Og som lige pludselig begynder at udvikle slid på brusken i hofteleddet, uden nogen skader eller ledsygdomme i hoften, og som lægevidenskaben ikke har nogen forklaring på, men som i virkeligheden kan skyldes en svag vægtbærende støddæmper, som kan have mistet noget af sin vægtbærende evne på grund af ydre påvirkninger, som f.eks. at patienten i en periode har siddet for lang tid ned med stræk på sin vægtbærende dele i sine hofter. Jeg, som har haft alvorlige skader på mine hofteligamenter, ved af bitter erfaring, at jeg skal passe meget på ikke at sidde med vægten på min bagdel i for lang tid, da det kun fører til tilbagesæt eller forhaling af helingen af mine ligamenter. Så det kan meget vel tænkes, at selv den sunde og raske vægtbærende struktur i hoften kan påvirkes og ændres ved et for lang tids tryk og stræk i hoften, og som er noget, som enhver, der har et arbejde med en lignende stationær arbejdsstilling, bør tænke over og forsøge at forebygge med lejlighedsvis aktivering af støddæmperen i deres hofter. Og at lægevidenskabens såkaldte primære slidskader opstår på grund af en svækket støddæmper, betyder jo så også, at primære slidskader jo i virkeligheden er sekundære slidskader. Fordi det er jo slidskader, der begynder at opstå som følge af noget. Nemlig en svækket vægtbærende støddæmper i hoften. En af de overordnede konklusioner, man kan drage ud af denne videoserie, er, at lægevidenskaben med stor sandsynlighed tillader, at alt for mange hoftepatienter når at få nedsleben deres brusk i hofteleddet, fordi de simpelthen ikke forstår hoftefunktionen, og derfor slet ikke tidligt nok sætter al fokus, kræfter og tid ind på at forebygge og identificere og reparere skader, der kan genoprette funktionen i de vægtbærende og støddæmpende dele i hoften. Med det resultat, at alt for mange hoftepatienter med støddæmperskader syltes, indtil de er nødtvunget til at få indopereret en af de nuværende helbredsfarlige hofteledsproteser, hvilket er den eneste løsning, som lægevidenskaben her i Danmark reelt er villig til at tilbyde langt de fleste hoftepatienter. Nok fordi, at det er en hurtig og økonomisk god forretning for lægerne og hospitalerne, men som må betragtes som værende en i sidste ende problemfyldt nødløsning i mangel af bedre for patienterne, som vi vil se om lidt. Fordi det er først, når man helt har forstået den sande hoftefunktion, og at hoften er en fuldendt vægtbærende støddæmper, med alle dens vægtbærende og støddæmpende trin og dele,
at man først rigtig kan begynde at gøre noget ved alle de problemer, der er med denne type hofteskader. Så de kan blive løst på en ordentlig og holdbar måde, som ikke er til fare for patienternes helbred. Fordi forstår man hoften som en fuldendt vægtbærende støddæmper, så vil der nu, ud over den fordel, at lægerne så selvfølgelig nu kan sætte sig ind i deres patienters skadesbillede, så opstår der nu mange nye spændende muligheder, som man kan undersøge, om hvordan man kan forebygge og reparere skader, der kan genoprette de vægtbærende og støddæmpende deles funktion i hoften. Som for eksempel, som vi så i starten af denne video, at hvis slyngeligamentet i ledkapslen er blevet forstrukket af at have siddet for lang tid ned, så ledkapslens vægtbæring er blevet slap, så der er begyndende slid på brusken i hofteleddet. Så er det jo interessant at vide, om man ved at forkorte slyngeligamentet kan genoprette den vægtbærende og støddæmpende egenskab i ledkapslen, så ledbrusken i ledet beskyttes for yderligere slitage. Eller kan et forstrukket slyngeligament i fremtiden udskiftes med et syntetisk kollagenligament, som allerede er opfundet og patenteret, og som har forbedret egenskaber i forhold til menneskekroppens egne ligamenter. Og om dette vil kunne løse problemet med en slap ledkapsel og genoprette ledkapslens egenskaber på denne måde, vil jo være nogle spændende muligheder at begynde at udforske i fremtiden. Og hvis man kan finde ud af at reparere skader og forstrækninger på alle støddæmperens dele, som man for eksempel delvis er i stand til med ledlæben, og derved fjerne de forstørrede og overbelastende mekaniske kræfter, der beskadiger og nedsliber ledbrusken, som skader på disse støddæmperdele medfører. Se den sande hoftedel 4. Så man genopretter støddæmperens fulde funktion og styrke i hoften. Så vil det måske være muligt at få brustcelleimplantationer til også at virke på patienter med slidskader / artrose i hofteleddet. Så den beskadigede hofte kan genoprettes til at blive en sund og fuld funktionsdygtig hofte igen. Og med viden om girdlestones operation, at mennesker kan gå, selvom de har fået fjernet lårbenskuglehovedet fra hoften, fordi vægten jo bliver båret af støddæmperen, se den sande hoftedel 4, så kunne man også spekulere, om ikke at nogle af de hoftepatienter, der har fået nedslæbt deres brusk i hofteled, på grund af en mindre svag støddæmper, der hænger lidt, og som har en lav kropsvægt, om ikke også de ville kunne gå efter at have fået fjernet det beskadigede lårbenskuglehoved efter en girdlestone operation. Fordi støddæmperen jo så bare bærer vægten en smule dybere op i hoften. Så disse patienter slet ikke behøver at få indopereret en problematisk kunstig hofteledsprotese. Og med hensyn til alle de nuværende hofteledsproteser, som jo alle er lavet med fokus på vægtoverførsel igennem kugler og skål. Efter lægevidenskabens forståelse af hoftefunktionen, som vi nu ved er en misforståelse af den sande hoftefunktion, og som er en rigtig dårlig idé. Og en yderst forsimplet hofteforståelse, som enhver læge bør passe meget på i sit hoved, ikke er at sammenligne og overføre til deres patienter, da denne har meget lidt til fælles med den menneskelige hoftefunktion. Og da ingen protese jo er bedre end den teori, den er bygget på, så er det også grunden til, at der er så mange problemer med disse hofteledsproteser. Hvis primitive konstruktion og løsningsmodel kun kan sammenlignes med, at hvis et dæk på en bil bliver nedslebet og ødelagt på grund af en ødelagt støddæmper,
så vil lægevidenskabens løsningsmodel her tilsvarende være at udskifte det nedslidte dæk med et plastikhjul eller et stålhjul, men stadigvæk uden at reparere støddæmperen, og derfor slet ikke løse problemet ordentligt, andet end at fortsætte med at skubbe problemerne foran sig, og som de fleste nok kan tænke sig til i dette tilfælde, hurtigt vil føre til yderligere alvorlige problemer længere nede ad vejen. Og som vi nu også har erfaret, hurtigt begynder at opstå med disse primitive og helbredsfarlige hofteledsproteser i form af metal- og plastikpartikler, der afslibes, som forgifter patienternes krop og helbred. Og ingen af disse alvorlige problemer vil forsvinde, før man udvikler hofteledsproteser, som enten er støddæmpende i sig selv, og som kan opfange de store kræfter, der går igennem hofteledet. Eller at man udvikler proteser, som er designet til at gå i samspil med hoftens egne støddæmpende dele, efter deres funktion er blevet repareret og genoprettet. Eller man i fremtiden opbygger en helt ny struktur af kunstige og syntetiske dele, der kan lede al vægten uden om kugler og skål, for at skabe mindst mulig friktionsenergi imellem disse. Måske inspireret af den sande hoftefunktion, som må være den hofteforståelse, som overordnet må stå som værende grundlæggende for al handling og behandling af hofteskader i fremtiden. Og vil det ikke være rart at leve i en verden, hvor man har fået løftet det tågeslør, der indtil nu har ligget over hoften, så man en gang for alle, til vores allesammens bedste, kunne få løst alle de gåder og problematikker, der er vedrørende hoften og hofteskader, og som burde have været løst for længst. Så det at få en hofteskade kun vil være et lille bump på vejen, som man nemt vil kunne overvinde. Vi skal bare udøve rettidig omhu og reagere på budskaberne for denne videoserie, så vil dette kunne blive til virkelighed. Mit navn er Jan Armekilde, og tak fordi I kiggede med. Hej med jer.